Men så pyt med det, fordi meningen var jo egentlig også at lave et oplæg til noget, som jeg gerne ville have, at arkiverne skulle arbejde med, sammen med de borgere i denne nye kommune, som synes, at det kunne være spændende at beskæftige sig med det, der jo måske er en af grundene til, at det endte med at hedde Lejre Kommune, den nye kommune. Nemlig det, at det har i hvert fald delvis, ikke de sidste 100 år måske, men de første 50 år lidt mere, der var den næsten den nuværende Lejre Kommune identisk med det, der blev Lejrekredsen, valgkredsen, opstillingskredsen. Og jeg må indrømme, at det har aldrig været et stykke historie, jeg ellers har beskæftiget mig så frygtelig meget med. Jeg er jo sådan en etnolog, som har skulle beskæftige mig med almindelige menneskers historie, og det var nærmest et dogme på mit fag på universitetet i sin tid, at var der noget, der var rigtig, rigtig, rigtig uff, så var det politisk historie. Og det er jo ærligt talt en stor skam, at det efterhånden gået op for mig, fordi det er jo rasende spændende, og man kan jo ikke forstå ret meget andet af den historiske udvikling, vi har haft, hvis ikke også man interesserer sig for, hvordan denne udvikling har været styret. Og så ender man i sådan et smørhul her, og et eller andet sted har jeg da også, før jeg endte her, hørt om Lejrekredsen, som så noget, der var et eller andet anderledes, og det var egentlig det, jeg havde sat mig for, at det bør vi altså se at få lidt mere hold på. Når man så dykker ned i sådan noget og begynder at læse lidt her og der, så finder man ud af, at jamen, der er jo en masse spændende mennesker, og der er nogle spændende historier undervejs. Og hvad skal de lokale arkiver så med det? Jo, fordi de mennesker, som jeg nu sådan har begyndt at gå og samle tykke mapper om, og sådan noget, det er jo mennesker, som har haft et lokalt liv også, før de kom enten på tinge i amtsrådet eller som enten bare i kommunalbestyrelsen. Og afgrænsning er jo selvfølgelig altid det mest interessante. Hvad skal man tage? Men jeg vil så sige, at jeg har jo startet med at prøve at interessere mig lidt for dem, der kom til landsting og til folketing, og så lidt mere eller lidt mindre måske så derned efter også. Og det er jo mange. Det er ganske mange. Der har været nogle betydningsfulde personer, der virkelig har sat deres fingeraftryk, og så har der været nogle personer undervejs, som i virkeligheden også har fortalt det, eller står for nogle ganske morsomme og besynderlige skæbner og historier, både politisk og rent menneskeligt. Og det jeg jo i hvert fald forestiller mig, man kunne og burde gøre, det var at få lidt mere rede på, hvem er det egentlig, vi kan bryste os af, hvem hører til i det her område op igennem tiden, og hvad kan vi i øvrigt så sørge for at få samlet yderligere ind om det her? Fordi det må være muligt at afdække lidt mere klart, at taler vi om en, der har været i landstinget i 1800-tallet eller i Folketinget i 1900-tallet, så har de jo haft andre poster. De har sat deres lokale fingeraftryk. Og når man begynder at se på, hvad biografisk leksikon og andre opslagsværker har af oplysninger om de her mange forskellige folk i politik, så kan man jo altså også se, at de var i alt muligt andet også. Og at Foreningsdanmark jo var også det, der jo var med til at skole folk til at fortsætte i en politisk karriere, og vice versa, kan man også sige selvfølgelig. For nu at springe ud i det, så kan jeg jo nævne sådan en som Døndergaard. Den gode Døndergaard, som var en interessant og mærkelig mand, men som altså i sit virke jo var stort set med til at starte alt, hvad der kunne startes af ting i slutningen af 1800-tallet, i det, der er sådan andelsbevægelsens tid og Foreningsdanmarks tid, og som så i øvrigt viste sig alligevel ikke helt at have forstået måske spillereglerne, i og med, at han røg ud i en jurysag og en retssag, hvor, fordi han havde den ene siger lavet et stykke papir flyve rundt, hvorpå der var et falsk regnskab, fordi han gerne ville prøve at vise, at Albertis smøreksportforening måske ikke havde helt rent mel i posen. Så lod han et stykke papir flagre, og Alberti var af den slags ledelsesmennesker, som vi desværre kender alt for godt stadigvæk, den ægte psykopat, som forfølger alt og alle, og så knuste denne mand, så han måtte rejse til Amerika, men hvorfra han 30 år efter stadigvæk skrev små historier til
til, nu kan jeg ikke huske, hvad var det, Roskilde-tiden, eller var det, nej, det kan det ikke have været, det må have været Roskilde Dagblad. Det kan ikke have været Tidende, det var konservativt. Det var nok ikke der. Men sådan en skæbne, sådan en mand, der var med til at starte andelsmejeri, bygge forsamlingshus, lave friskole, valgmenigheden var han ikke med til, det var efter hans tid, men ellers havde været hele vejen rundt. Det er noget, der er karakteristisk for de fleste af dem, man så begynder at grænske lidt i. Heroppe i den her ende af den nye kommune, der har vi jo Niels Frederiksen som en af dem, der meget hurtigt, i hvert fald, jeg fandt vældig interessant. Jeg fandt det endnu mere interessant, da det gik op for mig, at det var jo ham, der stod en mindesten fornede på landevejen nede på Holbyvejen, jeg kalder den. Fordi hvorfor stod den der, når manden nu fra lille og store Karleby fødte det ene sted og levede det andet sted og kom i Folketinget og var formand for både husmandsforeningen og Radikal. Hvorfor skulle han dernede og stå? Jamen det skulle han jo, fordi han var valgt i lejerkredsen, og da lejerkredsen, som hans politiske bagland ville hædre ham, så ville man sætte en mindesten lige midt i det hele. Og derfor står han der nede. Ja. Han er født i Mortenstrup. Ja. Mortenstrup. Han er født i Mortenstrup. Ja, hører du om en anden dag? Det hører jeg om en anden dag. Ja. Det kan jeg ikke huske. Jeg ved bare, at hans forældre jo havde været, og forfædrenes slægt var hårribønder under Egholm. Og derfor vil i hvert fald i den bog, der er skrevet om manden, der hentede jorden, om Niels Frederiksen, der vil man jo i hvert fald gerne fortælle den historie af grunden til, at Egholm blev den første, der blev udstykket efter statshusmandsloven der i 1919. Det var nemlig, at det passede jo nok Niels Frederiksen så godt, for det var der, hvor hans forfædrene slægt havde været hårbønder, og så var det jo nok. Nu var der jo altså også noget med, at Egholm var gået for lidt inden, og staten havde måttet overtage, så det var nok et meget godt sted at starte. Men alle disse skrøner, og det er egentlig det, jeg vil hen til, den slags historie er jo virkelig alle pengene værd. Nu er jeg også folklorist, og jeg synes, at historier, der ikke er sande, er tit lige så gode som dem, der er sande. Man skal bare være klar over, måske, hvis man kan, hvorfor er de blevet fortalt? Fordi folk vil jo fortælle noget med den slags historier, selvom de ikke er sande. Og lad mig så gribe en anden, nemlig Roslev, der udkonkurrerede Scheel i Folketinget. I sidder og ser forbløffet ud. Nå, skal jeg begynde at slå op her? Og som jo, der går nogle dejlige historier om. Han, skal jeg lige tage efter Døndergaard her. Nu vil jeg lige have. Hans Jensen Roslev, som startede mejeriet i Lille Karlby. Han udkonkurrerede jo Scheel, slog ham i 1895, og kom så ind fra Roskildekredsen og kom i Folketinget der. Han var jo mejeriejer. Han havde sit eget, ikke noget andelspjat med ham. Han kom så i Folketinget. Og en af de første historier, jeg hørte om, da jeg kom her for 11 år siden, det var, at grunden til, at vi har den der fantastisk store bygning nede i Lille Karleby, der i dag rummer Østergård, det meget højt elskede pensionistcenter, at grunden til, at det kæmpe store hus, det lå der, det var, at fordi at Roslev, han på et tidspunkt der i begyndelsen af 1900-tallet, der mente han, at næste gang, der skulle dansk regering, så måtte han da blive minister, og så kunne han jo ikke bo i sådan et ganske almindeligt hus, som det, der hørte til mejeriet, så måtte han bygge sig noget større, så han købte gården på den anden side af vejen, og så byggede han det her store hus, som dog ikke var helt lige så stort, som det er nu. Det blev bygget ud, da der var, efter hans alt for pludselige død, så blev det købt op. Ak ja, ikke hvad kan man sige. Hovmod står for fald, eller sådan noget, af Magdalena-hjemmet, som oprettede det første af de fredede hjem, der blev rejst over hele Danmark, som var et sted for ulykkelige pigebørn, der ikke var blevet ulykkelige endnu, men som man regnede med ville blive det, nemlig fordi de ikke var for kløgtige, havde haft en dårlig barndom og en dårlig baggrund, og så oprettede man dette fredede hjem, som hed fredede hjem, for de skulle være fredede, og der skulle de leve af et sobert liv, og ikke pådutte deres hjemsorgen en hel masse uægte unger.
Det var historien med det. Og ganske få år efter Roslev døde, så blev hans flotte, kæmpestore stuehus altså indrettet til det. Så sådan en historie er jo vidunderlig. Om den er sand, det ved jeg ikke. Men det er Larsen, der har fortalt mig den. Så, og det, der vil jeg sige, den historie skal jeg jo have nogen til at fortælle. Jeg kan se, der er nogle lokale, der faktisk ikke kender den. Du kender den godt, Ruth. Du kender den også godt. Og det er jo en herlig historie, for hvorfor man fortalte det? Er det fordi, man egentlig skulle gøre ham lidt mindre, end han var? Ikke? Eller skulle man gøre lidt nar af ham? Eller var det bare fordi, han havde bymanerer herude på landet? Og det skal man jo altid pille ned. Sådan nogle historier, synes jeg, sørger om også, vi skal få samlet sammen. Og det gælder jo, det er langt tilbage i tiden, men det gælder selvfølgelig også op i vores tid. Derfor synes jeg jo også, at det var så morsomt, da Jørgen Olsen her han begyndte at fortælle mig nogle historier om hans selvoplevede oplevelser med en af de andre store. Det ved jeg ikke rigtigt, om vi skal kaste os ud i med det samme, men det vender vi så måske nok tilbage til. Men det jeg vil sige, som kan være til forundring for mange, det tror jeg altså stadigvæk, det er der med, at de første mere end 50 år, der havde man jo valg på den måde, at det var kåringer. Det var altså på den måde, at der blev stillet 1, 2 eller 3 op, og det var simpelthen bare den, der fik flest stemmer, som var valgt, og resten var jo altså stemmer, der gik til spilde. Et system, som når vi hører om det ude i det store udland, synes jeg er noget besynderligt noget. Vi har altså først fået forstadsvalget herhjemme i 1920, så vidt jeg husker. Og først derefter kan man sige, at der ikke er stemmer, der går til spilde. Og det kan man jo så også læse om i nogle af de gode historier. Heropfra har vi nogle få egens historier. Vi har Bigårds historie om Ryge Sonnerup Sogn, og der fortæller han jo om sådan en som Møller Jat nede fra Vindre Mølle, der også gang på gang stillede op, men godt nok aldrig blev valgt, men som til gengæld kunne det, som jeg tror faktisk ikke, at altså når man læser om det, så tror jeg faktisk, at datidens politikere var både grovere og mere slagfærdige end de er i dag, fordi der handlede det jo simpelthen om, alle, der havde valgret og kunne og ville komme til valget, de mødte op, det foregik ned ved Lejre Kron, og det var Lejrekredsen, og så blev kandidaterne præsenteret, stillet op, vist frem af dem, der var stillere, og så måtte de ellers tale deres sag, og så debatterede de indbyrdes og hudede folk, og så gik man til afstemning, og så rakte man ellers hånden op, og så blev stemmerne talt. Dog kunne man, hvis der var nogen, der ikke ville have det, gerne ville have hemmelig afstemning, så kunne man godt gøre det også. Men det var simpelthen håndsoprækning, og så kunne man stå rundt og kigge på, hvem af de andre, der nu stemte. Det var jo selvfølgelig også en væsentlig grund til, at man gik fra det. Det var jo, at man blev klar over, at der var jo altid nogen, der var i lommen på andre. Det kunne være ubehageligt, hvis man nu havde sit daglige udkomme hos en eller anden, der stemte til den anden side end en selv, at man så ikke turde stå der ved siden af og sige, jeg stemmer altså på venstremanden, og ham der, han stemmer på højremanden, og han er min chef, så det var jo ikke, altså vi er jo i dag stadigvæk utrolig karige med at rykke ud med, hvem vi egentlig stemmer på. Det er jo snart sagt mere hemmeligt end både, hvad der står på vores lønningsseddel, og hvem vi går i kassen med, i hvert fald i forhold til det sidste. Det er jo ganske ligegyldigt i vores dage, men det er jo utroligt tabuiseret at fortælle, hvem man egentlig er. Og jeg tror, det er en væsentlig grund til, at folk simpelthen ikke længere melder sig i vælgerforeninger, og de vil ikke stå frem. Det er meget, meget privat nu om dagen. Så for mig er det vældig, vældig skægt at læse om de der historier. Og der er jo også gode historier netop om Niels Frederiksen, da han blev valgt ved at stå dernede ved Lejre Kro og blive kåret. Så valgsystemet i sig selv har selvfølgelig også noget at sige for, hvem det var, der kom videre. Når jeg sådan jonglerer rundt med personer og steder og sådan noget, så har jeg overvejet meget, om vi skal holde os til at interessere os for dem, der har boet i det, der er området nu, den nuværende Lejre Kommune. Om vi skal interessere os også for dem, der bare blev opstillet her. Jeg mener, så skal vi også have Rit Bjerregaard med. Ikke? Hun nåede lige at blive opstillet, også her i Lejrekredsen. Eller om vi også skal tage nogen, der boede her, men opstillet andre steder. Det har vi jo også nogen af. Slagelse og Ringsted og
Nykøbing Sjælland. Har jeg fundet et sted. Jeg synes, det er jo folk, der har boet her. Det er dem, der sådan har haft. Og hvorfor folk så er blevet stillet op andre steder? Jamen, det kan jo netop have, at hvis der var en stærk kandidat af samme parti her i området, så var det måske nok bedre at stille op et andet sted, der hvor de ville have en. Det er jo også noget, der så mange mennesker tror, ikke tænker synderligt meget over. Altså, sådan er systemet, og sådan har det udviklet sig. Men hvis vi skal holde os til alle dem, der på et eller andet tidspunkt har været hjemmehørende her, så er det jo lige fra, at der var jo faktisk nogen i den grundlovgivende forsamling, som var herfra. Har jeg da fundet Peter Hansen, som var medlem af en grundlovgivende rigsforsamling fra 48 til 1849. Han var fra Kirke Såby. Det er jo... her må vi have fundet noget mere om, tænker jeg så. Så har vi jo greve Frederik Christian Rosenkrantz Scheel, som først sad i Folketinget, og så blev han vippet af Roslev, og så blev han kongevalgt og sad i Landstinget, og var altså i politik i mange år, og skal jo også have været en temmelig munter herre med hensyn til, hvad han sådan kunne finde på at sige, og sådan noget. Men han var stillet op i Roskilde. Og sådan kan der jo være flere andre spændende. Døndergaard er jo som sagt en meget, meget lang og stor historie, og jeg kan fortælle jer, der har vi da sådan en indsamling mærkelige ting om ham. Der kunne sikkert samles meget mere, som ligger på arkivet nede i Lejre. Og blandt andet den bog, som Alberti lod trykke med hele den retssag, hvor han i hvert fald, sådan er det jo, den der skriver bogen, får jo ret i eftertiden. Så han skrev en bog om denne frygtelige mand der, som jo var blevet dømt for falskneri. At der skulle så gå 18-19 år før Alberti viste, at det viste sig, at Alberti var jo altså absolut heller ikke sådan af de gode drenge. Han stillede aldrig op i lejrkredsen, så han behøver vi ikke at beskæftige så meget med. Men så kan man jo falde over andre mærkelige, som for eksempel en, som jeg synes, det er helt vidunderligt, at vi har altså haft en anden lokal godserejer, som havde den besynderlige karriere, at han var minister i en dag i 1848. Det var nemlig Carl Scheel Plessen, som ejede Lindholm, eller fik Lindholm senere, men det er jo sådan noget, man så lige falder over og tænker, hopsa! Der var lige en der. Så havde vi jo også en anden en, von Hafner, som ejede Egholm. Han var krigsminister i alle de der spændende år i 1870'erne, hvor man i den grad sloges om, hvordan landet skulle forsvares fremover efter 1864, og dermed stod bagved en masse af de ting, der skete omkring Københavns befæstning. Han var krigs- og marineminister. Men når der så i den her i øvrigt fantastisk udmærket bog, der blev lavet i 67, om dem, der har siddet i Roskilde Amtsråd, der har Ernst Favol, som jo også er en munter herre, eller var en munter herre, han har skrevet meget interessant og givet dem en rar karakteristik, alle de her amtsrådspolitikere, hvoraf flere jo altså også sad i Folketing og Landsting. Og som han skriver, at natur var von Hafner savlig og tung i vendingen. Altså, noget stiv kan man vel sige. Men når det galt forsvaret og skandinavismen, røbede han ikke sjældent et vist temperament. Han har i øvrigt en helt besynderlig egen historie, født uden for ægteskab og gjort ægte af sin far, da han var 10 år gammel. Og det betød altså noget i begyndelsen af 1800-tallet. Og han var i øvrigt en... hvad hedder det? Det må være Boganis' onkel, altså Karen Bliksens. Det er, han er i familie med Karen Bliksen. Det er sådan en side. Det er sådan noget, man begynder, når man begynder at rode i de lokale adelsfamilier. Så finder man mange sjove ting. Som for eksempel, at den nuværende greves er tip-tip-tip-oldefar var Frederik den 6. Det er jo også meget sjovt. Johan Scheel, det. Det er noget med en dannemand og sådan noget. Men ellers så er der jo så en af de andre, som vi også har... Altså, godsejerne betød selvfølgelig utrolig meget der i 1800-tallet. Og der er Ludvig Holstein Letterborg nok en af de mest markante og mest betydende og utrolig spændende. Altså, hans politiske karriere er jo også helt speciel.
Hvis nogen af jer har været på tur på i Folketinget, omvisning i Folketinget med Flemming Damgaard Larsen, så ynder han jo at fortælle den historie om, om at Holstein der var jo en betydelig mand om meget mod datiden, så var han, blev han jo, endte han jo med at være venstremand og sad i Folketinget i mange år og var finanspolitisk ordfører for Venstre, som på det tidspunkt jo var bestod af flere fraktioner. Men han gik ud lige pludselig i 1890, og så blev han hentet ind igen i 1909. Og der er igen den gode Larsen, han har den her historie om, at kongen ville have Holstein, fordi han havde været væk fra politik. Han var, efter han forlod Folketinget sådan med dags varsel der i 1890, så var han taget til Schweiz og havde boet der i flere år, så han var så dejligt langt væk fra alt det fnider og fnader, der var foregået i mellemtiden. Så ham måtte man hente ind på et tidspunkt, hvor det hele var ved at gå fuldstændig galt. Han skulle ind og være regeringschef, og det sagde han ja til. Og ifølge Flemming, så var det udelukkende for at få igennem, at han skulle have lov til at have sit katolske kapel på Letreborg. Det står der så ikke i biografisk leksikon eller i nogle af dine værker, men det ynder han at fortælle, og han ynder også at fortælle, at for at overtale ham, så sendte kongen altså sin også dengang meget motorglade, ja, de er de i den familie, kronprins ned og hente ham på Letterborg, så han har kørt ned alene der i 1909 i en eller anden lang bil der, for at overtale ham. Det varede altså ganske kort, det varede et par måneder eller sådan noget, så var han også ude igen. Han var blevet en gammel og sur mand og havde mistet lidt af den fantastiske retoriske evne, han ellers havde haft. Han skulle have været fantastisk. Man kunne godt ønske sig, jeg ved ikke om de taler, de holdt, når de forelagde ting, de ligger vel stadigvæk, gør de ikke? I Nej, referat? Det gør de ikke. Jo, i referat. Ja, men, det. Ja men ikke. Ja. Men der er Folketingstiden jo desværre ja. Ikke autentisk, det er redigeret referat. Ja. Og det er den dag i dag, hvilket jeg har protesteret meget imod. Ja. Så alle de fortalelser og alle de forskellige sådan tirp med ja. Malen, der er, de er luet ud. Ja. Ja. Og når man så hører om sådan en mand som ham, at han var sådan en fantastisk taler. Han skulle på det tidspunkt, hvor han sad i Folketinget der i op til 1890, der gik han for at være Folketingets bedste taler. Ja, ja. Og når han var det, tænker jeg bare på, så har han netop været det, fordi han ikke skrev det ned. Ikke? Altså, han har kunnet det. Han har kunnet stå der og tale, og så er det jo kun referaterne. For ellers kunne man jo godt ønske sig, at det meget fyldige arkiv og på Letterborg måske skulle rumme noget. Det kunne man jo måske man godt overveje, om man kunne få undersøgt. Det er jo noget. Opgave. Kommende opgave. Ja. Jeg har fortalt om ham, da han, det var i 1906 eller sådan noget, at han blev kaldt ind og skulle være statsminister. Ja, det var i 9. Ja. Ja. Der måtte han spørge om vej, da han kom ind til hovedbanegården. Ja, han havde været så langt ude fra politik, så det var ikke. Han vidste nok, at rigsdagen var brændt. Men han vidste ikke, hvor den var flyttet hen. Og det var derinde, hvor Østerland. Og det er der, hvor Østerlandsret ligger. Ja, at det var i de år. Ja. Så han gik simpelthen forkert. At betryggende som regeringsleder, at manden ikke kunne finde rundt i København. Og kronprinsen, det var jo den senere, Christian den Stine. Ja, som åbenbart havde lidt af det samme. Ja. Med at køre bil. Se, der kan vi jo se, der er allerede nogle muligheder, ikke? Man siger, der kunne man måske godt finde noget, ikke? Man kunne da prøve, om der er noget at hente. Det er også muligt, at der i statsministeriets arkiv, ja. Altså det, der er arkiveret fra statsministeriet, vil ligge udkastet med de taler, han holdt. Som statsminister i hvert fald. Ja. Jeg er ikke helt enig med dig i, at han blev dårlig taler, da han blev statsminister. Han havde nok mistet lidt af gnisten. Ja. Han kunne stadigvæk tæske Folketinget, og det ja. Var ham selv, der provokerede. Han er den første statsminister, der er gået af på grund af en mistillidsdagsorden. Ja. Og det var ham selv, der fremprovokerede den. Han ålede simpelthen de konservative så længe, så de ikke kunne, så de ville tabe fuldstændig ansigt.
hvis ikke de stemte for en radikal mistillidsdagsorden. Så det måtte de konservative til sidst gøre, og så kunne han tage hjem til Litterborg i fred og ro, ja. Som han havde villet hele tiden. Så det var ham selv, der frembrugte ja. Den, netop ved sine talegaver. Jeg har lagt mærke til, at det er meget skægt også, at nu har jeg jo slået mange af de her efter i det gamle biografiske leksikon. Og nu ser jeg, jeg skulle lige se, fordi der er nok en af de længste artikler om nogen overhovedet. Det er lige præcis om ham. Den er, jeg ved ikke, den fylder 10 sider eller sådan. Det er helt vildt meget, og det er så i øvrigt Nørgaard, der har skrevet den. Det er så måske lidt sjovt. De har skrevet det tilbage i 30'erne. Så der er han altså stadigvæk, og det er ham, der har den der med, at han, der var han blevet lidt trist og sådan, eller var ikke sådan helt det samme. Han var en gammel superstøder, ja. Der er ingen tvivl om, men han kunne stadigvæk tale til en forsamling. Ja. Det kunne jo være spændende, ikke? Altså, hvis man kunne få... Fordi hvis vi så taler om taler, så har jeg for flere år siden af en af Niels Frederiksens børnebørn fået en gammel 78'er med en tale, som Niels Frederiksen holdt en gang i 30'erne. Som, ja, jeg mangler at få den spillet over på noget et andet medie, vil jeg sige, men altså, det var noget, som man havde i familien, og der kan man jo så høre hans stemme. Og der er jo igen også, hvor meget findes der, at de senere er der jo også. Jeg ved, jeg kan fortælle jer, at bare sådan en som Hammeriks serie der i fjernsynet, hvad var det nu, den lige hed? Historiske serie fra krigen op til 70'erne, hvad er nu, den hedder? Dan... Nej, hvad hedder den nu? Nå, men I kender den godt, og den genudkom her for et par år siden, når man kunne købe den på DVD, og den er rigtig, rigtig god at sidde og kigge på. Og der har jeg jo så set den senere greve sjæl ved et vælgermøde i Gastrup, der står og taler. Der er Jørgen Jørgensen, der taler i en anden. Og så tror jeg bare mere, jeg synes, der var en til. Så der er bare i det, som jo er taget ud af nogle klip, som jo ligger andre steder. Så man kan jo nok også få fundet nogen af dem frem. Men lige præcis Niels Frederiksen der ved jeg, der har vi jo i hvert fald den her plade med. Jo, Gamle Danmark hedder den selvfølgelig, selvom det handler om det nye. Ja, og dem sad jeg så, og så tænkte jeg, der var lige noget, ikke? Altså, at der kommer nogle af de her små bitte klip, og det kan man jo så gå videre med og se, hvor meget der måtte eksistere af den slags, fordi det er jo ganske interessant i hvert fald at have det lokalt, og Niels Frederiksens stemme der er jo også noget for sig. Om ikke andet, så bare for at høre dialekten. den sjællandske dialekt. Som vel også var noget af det, der var. De her, der... Som sagt, der vil jeg springe lidt elegant hen over Jørgen Jørgensen. Nej, må jeg komme ind med en indledning til, at du vil fortælle lidt om Jørgen Jørgensen. Ja, ja. Fordi jeg har fundet et helt vidunderligt udklip fra... Om det er familiejournalen, det meddeler det desværre ikke, men det er nok sådan noget alle familiejournalen, og det er fra 37. Og sådan, der er igen også heller ikke nødvendigvis noget nyt under solen med, hvad sådan sladderblade og hvordan man sådan beskriver folk, man er næsegrus beundrende overfor. Fordi jeg kan i hvert fald godt, jeg synes, I skal, det er simpelthen så romantisk, det her. Høstgilde hos undervisningsminister Jørgen Jørgensen. Et dejligt billede heroppe og et dejligt billede hernede. Det var en dag i september i senhøstens skønneste tid, da himlen var høj og blå og luften varm som i august, at min vej faldt ad lejre til. Jeg fandt der på at kigge indenfor på Bispegården, hvor Danmarks undervisningsminister Jørgen Jørgensen, der som bekendt er landmand, bor. Klokken er omkring 2, og folkene er efter middag og middagsvil lige rykket i marken igen. Undervisningsministeren, der ellers elsker personligt at tage del i arbejdet på sin smukke gård, så snart hans gerning i ministeriet tillader det, er desværre i dag optaget af arbejde i byen. Nu er jo skolerne begyndt, og der er nok for en undervisningsminister at gøre. Men hele den øvrige familie, såvel som Kale og piger på gården, har travlt i marken. De unge Kale kører majemaskinen og selvbinderen, og så samler pigerne, der er friske og blonde, sunde og frodige, som Danmarks genius selv, og Jørgen Jørgensens lyshårede, æblekindede, dejlige børn, ned op og stiller dem på plads.